træde nærmere til Vestfløjen, Vestafdelingen. Ja. Og hvorfor hedder det egentlig Vestfløjen? Ja, altså faktisk så hed det jo numre. Før i tiden så var det hus 1, 2, 3, 4, 5, 6, alt efter mange hus, der var. Og den tidligere gartners kone eller enke, hun siger altid, at nu er jeg i hus 3, hvad har du i hus 3? Og så er hus 3, men er du Vestfløjen? Jeg kan godt lide fløje, jeg er lidt en snob jo. Og nu bor vi jo på et kloster eller et slot, så Vestfløjen, det var det, den fløj, eller den del af huset, som var dårligst, da vi overtog stedet. Der var intet glas, der var jord på gulvet, der var absolut ingenting herinde, og det fik vi så repareret i 3-4. Gulvet er jo faktisk vores design, som vi fik lavet efter forbilleder fra nogle orangerier i England, eller væksthus i England. Men herinde var det rigtigt, at var det meningen, der skulle have været kaktus og sukkulanter? Nej, det blev der skulle have været bregner og mos, altså et såkaldt fernery. Men vi valgte ikke at lave det, fordi det er ret svært at holde liv i mos og bregner. Det kræver høj luftfugtighed og meget koldt om vinteren og varmt om sommeren og alt muligt. Så vi lavede simpelthen et sted, hvor vi har alle vores pelargonier. Og jeg er jo rigtig glad for duftpelargonier, og dem har vi rigtig, rigtig mange af normalt. Nu er vi jo sidst på sommeren, og det gør jo så, at rigtig mange af dem de har fundet nye hjem, hvor mange af vores moderplanter de er blevet sendt afsted til vores gardneri, så vi kan begynde at lave stiklinger af dem til næste år. Men der er jo lidt tilbage rundt omkring, så vi opfordrer folk, der kommer og besøger os, eller gæster, som vi jo kalder dem, at gå nu rundt og prøve at nippe på bladene, ikke? Altså prøv at føle og så snus til dem, og så har de jo forskellige dufte. Det er jo ikke alle, der er duftpelargonier selvfølgelig. Vi har lidt blanding, ikke? Så her må man altså godt gå og rode planterne? Altså man må rode, man må selvfølgelig ikke tage stiklinger. Det har vi jo haft før i tiden, havde vi lidt problemer med. Særligt folk fra sådan nogle foreninger, der godt kunne lide planter. De synes jo, det var en sport, at de kunne tage så mange stiklinger som ud. Så stod de ude på pladsen, og så viste de, prøv at se, hvor mange stiklinger jeg har snuppet. Ikke? Det har jeg så sat en stopper for, men det er klart, en gang imellem, så kan der godt ryge en stikling, og jeg kan også være sød og forære en stikling til folk, hvis det er, at der er en plant, jeg ikke har, så får de altså det. Så. Men ellers så må man godt berøre og føle på planterne og mærke dem og dufte dem og sense dem. Jeg synes jo, det er jo vigtigt. Selvfølgelig er der jo nogen, der måske tager lidt skade af det, men vi er lidt angste nogle gange for det, at man må ikke røre ved ting. Og det er klart, hvis der kom 100.000 mennesker om dagen, der rørte ved planterne, så ville de nok tage skade. Eller hvis alle de prøvede at røre ved den her marmor-ting, så ville de også tage skade. Men jeg synes, jeg har en søster, der er blind, og jeg har en lillebror, der er ved at blive blind, og derfor for mig er det meget vigtigt, at man får lov til at bruge de sanser, man har, og dem, man så ikke har, jamen, dem kan man så måske kompensere med for noget andet. Ikke? Så, og derfor gør jeg også, når der er børn, så siger folk jo også tit, åh, du må ikke røre, siger, det ved jeg ikke, derhjemme må du måske ikke røre, men her må du faktisk godt røre. Så, så kan jeg jo se, at du har en masse spændende sinkkar stående her, hvor du har dine planter i. Hvordan, hvor kommer de fra? For det er jo ikke rigtig gardnerrelaterede sinkkar, du har. Nej, altså som du kan se, så er det måske lidt et rodkammer herinde, fordi vi kan godt, nu når jeg står her og kigger, så pludselig ser jeg jo alt det rod, jeg har forneden, og det er altid godt, når man får gæster, så får man ryddet op. Men sinkkarne synes vi var fantastisk. Vi fandt dem fra mange år siden på en messe i Frankrig og tænkte, at vi havde et problem, fordi at vores planter skulle jo have vand. Men det vil sige, I fandt alt det her på et marked, og så fik I dem ellers... Ja, så med hjem og så tog vi med hjem, og så begyndte det jo selvfølgelig også at blive enormt trendy, og så skulle alle andre også have dem, og man kan nu faktisk i Danmark købe dem rundt omkring, og det er en fantastisk ting at have i sit drivhus udenfor om sommeren. Det eneste problem, det er selvfølgelig bare, når det regner meget, så skal de tømmes, men jeg synes egentlig, de passer meget flot. Zink og rust passer jo rigtig godt til planter, så det har vi valgt at gøre, og det, jeg synes slet ikke, det gør noget, man sådan blander lidt. Vi har japanske lakparasoller, som står her, og det gør de jo, fordi de skal give skygge til dem, der gerne vil sidde her måske og drikke en kop kaffe. Og det er noget, man også sagtens kunne tage hjem i sit eget drivhus. Vi behøver ikke være så angste. Vi kan godt tage forskellige ting ind. Et gammelt spisebord, jamen det kan måske få et nyt liv ved, at man maler det måske sort eller rødt eller grønt, og sætter man det ind i sit drivhus. Og ja, det holder måske ikke evigt, fordi det er fugtigt, men hvad så? Så har man haft glæde af det så lang tid. I stedet for, at man går ud i et eller andet baghavs eller andet boligcenter og køber noget, så kan man måske bruge noget gammelt, man har. Ikke? Og det samme har vi jo med, hvis vi går længere hen her, så har vi jo faktisk vores, de bænke, som man kan sidde på, det er fra en gamle togvogne fra Indien.
Så derfor nogle gange er det lidt hyggeligt, at man sådan mixer, synes jeg. Så det her, det er faktisk original indisk togvognssæder. Ja, det er det. Det var der nogle ubehagelige, nogle sæder at køre langt på. Og jeg tror, det har været til 3-4 personer, ikke? Hold da. Ja, så der kunne nok ikke sidde 4 af dig. Nej, det tror jeg da ikke. Men det er et dejligt rum, og vi bruger det jo så om vinteren, bruger vi det som et klassisk orangeri. Det vil sige, at vi fjerner alle borde og bænke, og så sætter vi alle vores acanthus og andre planter ind her, og holder cirka 5 grader om vinteren. For opfattelsen af orangerier er jo lidt forkert, fordi mange de tror, at orangerier det er noget med citrusplanter, og virkelig ekstrem, sådan meget eksotisk planter, men det er det jo egentlig ikke helt alene, fordi det er jo også, hvor man har et opbevaringssted til sine sarte planter udefra, som man så tager med ind. Altså men selvfølgelig, et orangeri er jo også et fremvisningshus. Det var jo det, der blev bygget til i gamle dage. Klassiske orangerier, de er jo helt tomme om sommeren, fordi der har man alle sine planter ude. Det er nemlig det. Og så er det et sted, hvor du holder dine planter sådan i dvale om vinteren. Men vi kan jo godt lide også at have planter om sommeren i vores orangeri. Gammel Estrup i Jylland, de har et rigtig fint orangeri, og det er fuldstændig tomt om sommeren, og turisterne bliver rigtig skuffet. Så man kan sige, at vores er måske mere et palmehus, ligesom det inde i Botanisk Have i København. Men da hendes majestæt dronningen får sit såkaldte orangeri, som jo ikke er et orangeri heller ikke, på Fredensborg, så begyndte vi også at kalde vores for et orangeri. Og det har hjulpet lidt, fordi hvad søren er et paradehus? Ja, det er et hus, hvor planter står til parade, men det er det hele. Ikke? Skal vi gå videre ind? I det store rum, det er jo sådan det fantastiske rum, kan man sige. Og det er jo så ikke, nu går vi fra vestfløjen til... Ja, så kalder vi det faktisk hovedhuset, eller hovedfløjen. Det er jo, det er jo sådan det store, imponerende hus, som er dobbelt højde. Og her kunne jo virkelig stå, eller kan virkelig stå, palmer og alt muligt andet. Og oprindeligt var det her jo det subtropiske hus, og er stadigvæk det subtropiske hus. Huset blev bygget med 3 zoner. Det første hus... Det bliver jo så det sidste på vores tur. Ja. Det var tropisk væksthus. Det var der var orkideer. Der var banan, kaffe og alle de andre planter, man finder, når man tager ned i såkaldte troperne. Herinde, jamen det er jo subtroperne, det er middelhavsklima. Det er klima, som er normal temperatur og sommertemperatur om sommeren, men cirka 8-12 grader om vinteren. Og det er jo meget vigtigt, at vi holder de der ikke mere end 8-9-10-12 grader. Rigtig mange planter, som oliven og fine og sådan noget, skal jo have en hvileperiode. Og det er jo derfor, hvorfor er det, at oliventræet taber alle sine blade om vinteren i en lejlighed, hvor der er 20 grader. Det er simpelthen, fordi oliventræet bliver ked af det. Så her prøver vi at holde det koldt om vinteren. Dog er det jo sådan, at når vi holder julemarkedet og andre arrangementer, der kan vi altså godt finde på at skrue lidt op på varmen. Og hvis jeg får sådan lidt... ikke hjemlængsel, nu samler jeg jo herfra, men hvis jeg godt vil sydpå og ikke rigtig har råd til en flybillet ned til solen syd og varme om vinteren, jamen, så kan jeg godt finde på en morgen at gå ned og skrue op for varmen, og så sidst på dagen, så spiller jeg så karibisk musik og drikker pina colada, og så er jeg jo på ferie. Og det er jo det, man også kan i sit eget lille drivhus. Man kan jo lade som om, man er kommet på tur. Huset her er jo hovedhuset er jo her, hvor man ligesom kommer ind og får den her wow-effekt. Der er rigtig højt til loftet. Det er samme arkitekt, som byggede Palmehuset inde i København. Det er jo et samlesæt, faktisk. Man har været i England, og så har man simpelthen købt de her jernsprosser, fået dem sendt over i nogle store trækasser, og så har man simpelthen samlet det, og så har nogle danske håndværkere ellers bygget resten til. Og det er jo ligesom i dag, når vi bygger et orangeri eller et væksthus, så køber vi også et, alt efter hvor mange penge vi har, og hvor meget vi må bygge på vores grund. Og det er jo også højde, drøjden og bredden. Her var faktisk et gammel kostald, og det har ligesom givet forløbet af huset her. Igen har vi det samme flotte gulv, og så blander vi jo også tingene. Vi har en meget stor japanmispel, det her kæmpe træ, som står og giver rigtig meget skygge, og så har vi vores palmer, som har en lidt sjov historie, fordi at da huset blev bygget i 1876, så manglede man jo nogle planter til huset, og dengang kunne vi jo ikke bare sådan tage ud på en planteskole og så sige, at vi skal have 4 palmer og 2 oliventræer. Det gjorde man ikke. Man handlede sådan hos andre, der også havde tingene. Og det var så heldigt, at kongen faktisk havde nedlagt, eller skulle til at nedlægge sin lysthave, sin botaniske have, der lå der, hvor Charlottenborgs udstillingsbygning ligger i dag, og flytte alle planterne over til der, hvor vi har Botanisk Have i dag, ved Nørreport og Østerfejmarksgade. Og det gjorde så, at nogle af tingene blev så solgt, og blandt andet den palme herover, den er helt tilbage fra faktisk 1780'erne, og så kom den så herover i 1870'erne. Det er en såkaldt europæisk dværgpalme, og det kan man jo godt se. Den er jo næsten 250 år gammel, den vokser altså ikke ret meget. Så det her,
den her stod her også dengang, ja. Det hele det var fuldstændig ja. Blæst i smadren ja. I 99. Ja, det er sådan, så alle de store planter, vi ser, det er planter, som har kunnet tåle frost, fordi at man glemte at tænde for varme. Der var ikke rigtig noget varmesystem, og så det har været, der har været frost i et par år inde i huset. Og det gjorde så også desværre den store, flotte mimose, og der var forskellige andre planter, end de døde simpelthen. Alt andet, det er noget, vi har tilført. Og det er rigtig sjovt, når man går rundt og kigger, så nogle gange tænker man, hold da op, der er godt nok kommet mange forskellige ting ind. Og vi synes jo, det er sjovt, for det giver jo sådan lidt et modspil til bare planter. Altså pludselig er der også andre objekter, der står og spiller ind. Og der er jo så nogle botanikere, de bliver jo sådan lidt, de siger, jamen, hvad laver en hortensia indenfor? Ja, den giver jo farve, ikke? Mm. Og det er jo sådan, vi også bruger stedet, ikke? Så vi leger lidt med tingene. Og så elsker vi jo at tage ting fra vores lange rejser til udlandet og sætter rundt omkring, og det giver jo også nogle oplevelser for folk. Og så blander vi jo også selvfølgelig, duftpelargonierne er jo kommet igen her, der har vi tomentosum, som den, der dufter af pebermynte, og den har det jo rigtig godt og står her i det her hus, ikke? Mm. Så har vi jo så vores ønskebrænd, som det jo svært blevet stjålet. Okay. Så der kan vi ikke rigtig gå over, for der er ikke nogen penge tilbage, men vi havde simpelthen tyveri for en måned siden. Kom der nogen og fjernede alle pengene i vores ønskebrænd. Så det er lidt trist. Okay. Så det sker altså også. Paradisets have er der jo slanger. Ja. Og der var en slange, der var en slange, der kom ja. og tog det. Så. Det er jo et skønt hus, det her. Ja, det er rigtig rart, og det har en eller anden helt unik stemning, ikke? Ja. Når man går rundt her. Det er sådan meget, det er meget fredfyldt, og det prøver vi virkelig også at bevare. Ikke? Vi spiller noget musik, noget der hedder Music Cure, som er noget musik, som en komponist, der hedder Niels Eje, har lavet sammen med en overlæge på Rigshospitalet. Og grunden til, at vi spiller, man kan godt kalde det musak, og hvorfor er det, vi spiller musak i supermarkedet og andre? Det er jo for lige at dæmpe gemytterne og for at gøre, at vi sådan kommer ind i en eller anden form for trance. Og det hjælper faktisk lidt, når man kommer herind, og musikken også spiller, men falder lige ned. Og det vil vi jo rigtig gerne have, at folk de bruger stedet også til at komme lidt væk fra den her travle hverdag, og så går man rundt her, og så sker der bare ikke ret meget andet, end man kigger på planter og lytter til lidt musik, og går måske rundt og tænker på nogle helt andre ting. Nu har man jo lavet studier, hvor man ser på planter, hvad de synes om lyde og musik. Tror du, det har indvirkning den her musik, du også spiller samtidig over for planterne? Tror du på sådan noget? Jeg vil nødt til at sige, at jeg tror på det, men ja, altså vi har haft eksempler, hvor vi har lejet huset ud til noget fotohalløj med noget mode, og der satte de noget hip-hop-techno på, som jeg egentlig synes er meget okay. Der synes jeg, at jeg kunne fornemme lidt, at planterne var lidt kede af det, men det kan bare godt være, fordi solen havde skinnet så meget, og de var tørret ud. Okay. Men det tror jeg helt klart, da huset blev renoveret, særligt i 4, der pakkede vi jo alt ind i bobleplast, og da vi pakkede det ud igen, selvom vi havde gået af vandet, der så de altså rigtig kede ud af det, planterne. Men, så jeg tror helt klart, at planter de kan også godt føle, og det er jeg så bange for, at de kan, fordi så pludselig tænker man, ups, så skal man jo virkelig passe på, når man klipper i dem. Ikke? Så jeg vil helst ikke have, at de føler for meget. Men vi skal ind i næste drivhus, ja, du har. Det er jo lidt hurtigt, vi er gået igennem. Men, ja, så må man komme ned og besøge mig. Det er jo nemlig det, vi skal helst prøve at få folk til at gøre. Og det er jo så østfløjen. Og det var jo oprindeligt det tropiske hus, og derfor vandet, som er herinde, det er jo egentlig ikke så meget for at have nogle fisk vågne. Det var simpelthen vand for at få en høj luftfugtighed. Ja. Og det er jo det, orkideer skulle have. I dag der er det jo lidt anden historie, når vi køber de der phalaenopsis nede i supermarkedet. De er jo så kunstigt skabt, så de kan jo stå alle vejen, og det er jo derfor, vi synes, de er skønne. Men i gamle dage, der havde man jo egentlig primært orkideer, som havde luftrødder, som optog alt sin fugt fra rødderne, og derfor skulle der være en meget høj luftfugtighed. Så her var orkideer, her var bananer, og der var blandt andet jo den her store bananplante. Banan er jo ikke en palme, det er jo en plante. Og den satte faktisk bananer, og det siges af gartneren, når han havde besøg af nogle søde børn eller søde piger, som de også sagde, så kunne de godt få lov til at få en banan. Og cirka, jeg tror, at det ikke hver anden år, så dør den ned, efter den har fået sin banan. Så fældede man alle, så kappede man dem i stykker, man havde nogle flere også ude bagved, og så kørte man faktisk ind til Zoologisk Have, og så gav man dem til nogle dyr derinde, som okay. var vant til at spise bananplanterne. Det var en meget sjov gimmick, og det brugte man så også kommercielt selvfølgelig. Så det har vi ikke mere. Da jeg overtog stedet der i 2001-2002, der købte jeg faktisk nogle bananer, bananplanter og satte op, men der gik det jo op for mig, at jeg skulle jo have de der
15, 18, 20 grader om vinteren. Der er jo bananplanter, der godt kan tåle kulde, men de sætter jo ikke rigtig bananer. Og det havde vi jo ikke, så det holdt jeg altså op med at have, fordi at det er for dyrt. Og vi har kun nu har vi de her 12-13 grader. Og det er også vigtigt, fordi mange af vores kaktuser og sukkulenter, de må faktisk ikke få mere om vinteren. De kommer jo fra ørkenområder, og jeg ved ikke, om du har været i en ørken. Det har jeg ikke. Nej, men der kan blive afsindigt koldt om natten, ja, i en ørken, og det vil sige, at det skal de her planter også. Og så har vi desværre også et problem, som mange andre også har med alle deres kaktus og sukkulenter. Jeg elsker at vande. Ja, dog her i sommer, der er jeg jo fået... Der har du fået stød i en lyst. Ja, det har jeg. Men mange af de her, de må slet ikke få vand om vinteren. Det kan man også, hvis man går rundt ind i Botanisk Have, i deres kaktusafdeling. Der er faktisk skilte, hvor der står ingen vand, ingen vand, ingen vand. Simpelthen for at mine folk om, at de må ikke få vand. Og det glemmer jeg nogle gange. Men det er jo fordi, jeg gerne vil gøre det så godt for planten. Og glemmer lidt, hvor er det, planten kommer fra. Og det er jo det, der er vigtigt, når vi har med planter at gøre. Så skal vi jo altid finde ud af, hvor er det, planten kommer fra. Og når vi så har fundet ud af det, så skal vi finde ud af det klima, der er. Og så kan vores plante måske få det godt. Du kan jo se, at du har fisk gående her i den lille dam. Jeg har en karpe og en guldfisk gående. Vi havde oprindeligt, da vi overtog stedet, der var der to karper, der gik i det her bassin. Og så er der også et bassin for neden, og det er så forbundet i midten med vand. Men de gik rundt, der var nogle skærme for, så der gik to karper rundt her, og der gik to karper rundt der. Og det synes jeg var rigtig synd, så jeg åbnede de her lemme eller træmmer, og så forsvandt de et helt år fra de væk. Og så kom de så tilbage igen. Så havde vi nogle søde gæster, der en dag kom forbi og smed nogle guldfisk ned i. Okay. Fordi de var blevet for store til deres bassin. Men det viste sig jo desværre, at de havde en sygdom. Og det smittede så de andre karper. Så den eneste karpe, der overlevede, den går så her nu. Vi har jo rigtig mange karper ude i søen, så vi kunne sagtens få flere karper. Men jeg synes, det er rigeligt med en. Den er blevet rigtig gode venner med en lille guldfisk, der også overlevede. Så de har det rigtig godt. Så de går og hygger sig her. Så... Du har samme problem, både som Botanisk Have og andre steder har, med at folk de kommer og aflægger deres dyr hernede af guldfisk. Og har du også haft sumskildpadder, eller hvad? Nej, sjovt nok har jeg ikke det. Ja. Men noget andet, som vi også har, det har Botanisk Have jo selvfølgelig også haft og siger nej til, det er jo, at folk gerne vil donere planter til os. Og der har vi jo også nogle gange sagt ja, og ikke overvejet, at planten kunne have forskellige sygdomme. Og der har vi jo løbet nogle frygtelige problemer nogle gange. Så altså, vi siger ikke nej... Altså, vi vil helst ikke modtage planter, men der er jo nogle gange, hvor folk de ringer og siger, at vi har en eller anden plant, den er ret fantastisk, og så er det jo svært at sige nej, og så må vi jo sætte den i karantæne et stykke tid, og så måske have den. Men det er svært, og som du kan se, vi har jo næsten ikke plads til flere planter, vel? Nej, det står meget tæt, i hvert fald. Så jeg tror ikke vi skal sige ja til flere planter. Hernede, der har du også en meget spændende væg, som jeg synes, vi skal gå ned og kigge på. Ja. Jeg ved ikke, om vi lige skal starte med fotografen, han går først. Jo. Vi er jo kommet lidt ned i den anden ende af drivhuset for først. Så har nogle spændende krukker her. Hvad er det for nogle? Jamen, det er jo sådan nogle gamle kinesiske vandkrukker. Ja. Jeg har rejst rigtig meget ud i Østen, og har været heldig at finde rigtig mange ting. Og så har jeg haft et godt samarbejde med nogle flyselskaber. Fordi i en tid arbejdede jeg faktisk for et flyselskab. Og så man kan, fordi hvordan søren får man sådan to krukker med hjem fra Beijing, ikke? Det gør man, hvis man er gode venner med SAS, så laver man en deal med dem, ikke? Så, fordi man skal lige huske en ting, de er pænt tunge. De er meget tunge og fylder meget og kan ikke bare være i håndbagagen, vel? Så nej, så det er igen, og vi har også en fin butter, der står deroppe og kigger ud og holder øje. Og det gør han, fordi at vi har jo den her meget flotte koralvæg, som kommer nede fra Faxe Kalkbrud. Og den blev sat op cirka 20 år efter huset blev bygget færdigt. Det gjorde dem, fordi man manglede et sted, hvor ens orkideer kunne være og sidde. Ja, hvis man kigger her, så kan man jo se, at det er jo faktisk kalk, og kalk er koraller simpelthen. Og det er jo ret utroligt, at vi har det også i Danmark. Vi behøver sikkert at tage til Australien, til The Great Barrier Reef, for at se koraller. Vi kan faktisk finde dem her. Og man kan jo stadigvæk gå ned i Faxe Kalkbrud og så finde sådan nogle ting her, hvis man vil. Men den blev sat op her, man kan ikke købe dem mere, de her blokke, fordi det kunne være nogen, de synes, det kunne være sjovt at sætte det op i deres udestue. Det kan man ikke, men man må gerne gå ned og finde et par stykker. Men det blev simpelthen sat op, og jeg synes, det er meget sjovt at have det, og det er jo en god sted at have tingene vokse på. Det holder lidt på fugten, det er, når man vander og sprøjter lidt, og det kan jeg jo godt lide, så sætter vandet sig i de her små hulninger. Så. Men er der så jord bagved væggen, eller nej, hvad er der? Nej, der ligger noget jord i de her små hulninger. Der ligger faktisk lidt jord, så planterne ligesom kan... Ja. Men ellers var det jo sådan, at orkidererne satte sig jo bare fast med deres rødder, og så sugede de jo bare luften. De havde ikke brug for jord.
Ja. Så derfor. Og nu er det blevet sådan en kaktus-sukulent-væg i stedet. Ja, det er det, fordi vi var faktisk på Vatikanet, og Vatikanet har en fantastisk have. Og inde i Vatikanets have, der var der sådan en lang havemur. Og den var jo ligesom med sådan noget koralagtigt, og det var fyldt med kaktus. Og så tænkte vi, det skal vi da også have. Vi er jo et kloster. Det er godt nok ikke et religiøst kloster, men lad os da prøve at lave det lidt som Vatikanet. Og det fungerer faktisk rigtig godt, fordi her bliver afsindig varmt. Altså hvis du kan forestille dig, så her kan jo blive, ja, ikke 100 grader, men når solen står så en varm sommerdag, der kan jo virkelig koge derinde, så det er ganske begrænset, hvad der kan vokse. Men de her kaktus og solenter, de klarer sig altså rigtig godt og sætter faktisk blomster af og til. Og det er jo det, der er skønt med ens kaktus og sukulenter. Når man mindst tænker det, jamen så blomster den. Vi har for eksempel Nattens Dronning, der løber der. Og Nattens Dronning, det er jo en sjov plante, for den blomster jo kun en nat. Og så tidlig morgen, og om eftermiddagen, så ser man den her kæmpe knop og tænker, nu springer den ud, nu skal jeg huske. Og næste morgen, når man kommer og arbejder, så tænker man, den glemte jeg. Fordi man kom jo ikke herned om natten. Og sådan var det i sommer. 5 gange glemte jeg der. Det var jo for dumt. Så i år har jeg altså hverken duftet eller set Nattens Dronning. Så det skal jeg til næste år. Det vil jeg håbe i hvert fald. Ja, det vil jeg i hvert fald så. Jamen Stig, skulle vi ikke gå ind og kigge på butikken, du har? Jo, du trænger sikkert til at købe lidt. Du mener, jeg har shopping ene? Ja, det kan vi jo finde. Ja. Men butikken ligger hernede, hvor man faktisk plantede om i gamle dage. Okay. Gartneren, de ville gå fra udefra og ind den her vej. Ja. Og så var det kun de fine overgartnere og andre, der gik den vej. Så herinde, der har vi så vores lille shop. Og det er jo sådan lidt et blandet landhandel. Ja. Vi vil rigtig gerne have ting, som relaterer til haven, selvfølgelig. Så vi har noget rigtig lækker haveredskaber fra Østrig, som faktisk er lavet af bronze, som er fantastiske. Men det her, det er jo også et sted, hvor folk er på søndagstur, og man måske skal have en lille souvenir med hjem. Så det er sådan lidt blandet, men det skal også være en oplevelse, så mange de går faktisk rundt hen i butikken og siger, en fin udstilling, du har lavet. Og det er jo fint nok, og så går de igen, og det er også fint, så... Så vi vil helst ikke have, at det virker for kommercielt. Og her har vi jo så også igen vores zinkkasser, så vi kører med samme tema som også ude i de andre rum, ikke? Så det hænger sammen. For bronzeredskaber, man kan arbejde med, ja. Det lyder måske lidt oldnordisk, men det er det jo ikke. Nej. Det er jo fantastisk flotte redskaber, du har her. Ja. Det er jo kvalivare, kan man roligt sige. Ja, altså vi har jo sådan lidt forskellige ting, og jeg kan jo godt lide også at blande nyt og gammelt. Vi har... bøger, vi har kort, som en lokal dame maler til os, akvareller. Ja, lokal, hun bor altså i Charlottenlund, men hun stammer ned fra en lille herregård her rundt om hjørnet, og så tager hun ned om foråret og maler nogle ting, og dem sælger vi her. Og så har vi jo sådan, ja, altså det er lidt forskelligt, ikke? Og det er jo fordi, vi har heldigvis også forskellig smag, og vi vil lidt forskelligt, men igen, altså ting til haven, ikke? Ting til at gøre dine potter rene med, det er vigtigt. Når vi nu skal klargøre potterne til efteråret, så skal vi jo rense dem for jord og sådan noget. Og det blander så med alt muligt andet, og det synes jeg er en meget sjov idé. Ja. Forklæder og sådan... Ja, nyttige ting, altså. Ja, altså nyttige og nyttige. Jeg ved ikke, hvor nyttige er det at have sådan en kogle her i støbejern. Altså, jeg synes jo, det er meget nyttigt, ikke også? Og det er jo en, man kan have liggende både sommer og vinter. Og det gør vi jo selvfølgelig også meget ud af, når julen kommer, så har vi jo et stort julesalg. Julemarked med julepynt og sådan noget, og det er jo meget hyggeligt også, men igen, så må det godt være ting, som man måske ikke lige finder rundt på hjørnet, og det bliver jo sværere og sværere, fordi vi er jo rigtig dygtige til at rejse rundt og finde ting også på nettet, ikke? Men så er det jo, så jeg går ind og finder helt gamle ting, og derfor har jeg for eksempel været så heldig at rejse rigtig meget i Indien, Pakistan, og der har jeg fået nogle kontakter, med nogle templer, der så en gang imellem, så får jeg en mail. Det kan de altså også derude sende mails. Og så har de pludselig nogle af de her gamle dyr, som har stående i templet, som så er blevet for slidte til, at de kan stå der, og de trænger sikkert også til penge. Og så kan jeg få lov til at købe dem. Så det vil man opleve rundt omkring, så står der altså nogle elementer også fra templer og andre ting. Og det, men sådan nogle ting, de er ikke hellige, hvis man kan sige sådan på den måde, det er? De er jo hellige, så længe de er der, hvor de står. Ja. Men når man tager dem ud fra sin helligdom, så forsvinder mere eller mindre det hellige som sådan. Men det er klart, at rigtig mange køber dem, fordi de fornemmer, at der er en eller anden form for aura
og om den. Og det, det samme sker jo også, jeg har rimelig mange buddhaer og andre ting, jeg sælger. Der, der synes jeg jo også, at man skal respektere. Hvis du køber et krucifiks eller en Madonna eller en, en Buddha eller et eller andet, så skal du også respektere, de, at de er, har faktisk en værdi for rigtig mange troende, og, og derfor skal du også behandle dem som sådan. Og de kommer fra reelt sted, det er ikke bare en, en kopi af, nej, af noget, altså, det er den ægte vare, vi har med at gøre. Ja, altså de ting, vi har her, jeg vil rigtig gerne kunne fortælle en historie om alle de ting, jeg har. Kan jeg ikke det, så må jeg jo opdække det ene. Ikke? Men mange af de her ting som Buddha og sådan noget, det er ikke det gamle ting, det er ikke ting, der er blevet skabt for at sælge til en turist eller en, en gæst. Det er ting, som folk har, har bedt for eller til, ikke? Og det synes jeg er vigtigt. Så, så det er det, vi har i vores lille shop. Der er noget sjovt noget hængende her. Hvad er, hvad er det egentlig? Ja, men det er jeg faktisk glad for, at du, du pointerer, for det har en lidt speciel historie. Det er livets træ. Ja. Det er lavet i, i sådan noget blik, og det kommer ud fra Haiti, eller Haiti, som man siger, fordi man udtaler ikke H'et. Og det er et... en tradition, man har derude, man laver simpelthen sådan det, der hedder livets træ, og livets træ har jo alt. Det har alle mulige forskellige frugter, og det har fugle, og det har jo det hele i, i træet. Og så maler man det i meget farvestrålende farver, og så har man dem stående og hængende rundt omkring. Og der var jo et jordskælv, det er jo snart en del år siden, på Haiti, som ødelagde rigtig meget. Og der var en læge, en fransk læge, som var ude og hjælpe, og hun var meget rig. Og hun vil rigtig gerne støtte befolkningen med nogle hel masse penge, og hun snakker med en guvernør, og han fortæller hende så, lad være med at give os penge, altså det er så let at give os penge, så kan vi gå ned til en, et supermarked og købe noget mad, eller få noget mad sendt ind, men vi skal egentlig have noget, så befolkningen får et arbejde. Kan du ikke sætte en produktion i gang? Og så fandt hun så tre kunsthåndværkere, som lavede dem her, men i meget billigt blik og med meget kraftige farver. Så sagde hun til dem, nu skal I høre en gang, I skal arbejde med dobbelt så godt materiale, og I skal arbejde halvt så hurtigt, som I gør normalt, og skal I droppe alle farverne. Og så gik de så i gang og lavede de her ret fantastiske elementer. Det er jo sådan en rigtig flot ting, man kan hænge på sin væg. Og de er faktisk så anerkendte, de er signeret de fleste af dem, at de hænger nu i butikken i Museum of Modern Art og i Tokyo og andre steder. Hun er meget specifik, hvor hun har sine produkter sælgende, og dem har vi så også fået lov til det. Og du har været så heldig at få lov til også ja, at sælge dem. Ja, altså der kan man sige, der er adressen ret god her hos os. Mange udlændinge tror, vi er et religiøst kloster, og når man så går ind på nettet og ser, at det også er et slot, så tror de jo selvfølgelig, vi er meget, meget vigtige. Det er vi vel egentlig også, men der er heldigvis flere og flere producenter, som fravælger, altså siger, at vi vil egentlig ikke have vores produkter stående alle vegne. Det er ulovligt i Danmark, men andre lande må man godt, og der har vi været heldige, men vi har også været uheldige. Der har også været nogle franske firmaer, hvor vi har prøvet at købe nogle ting, hvor de har sagt, nej, det kan vi ikke, og det forstår vi jo ikke, for vi synes jo, okay. vi er verdens navle, ikke? Men det synes de så ikke. Så de har sagt pænt nej tak til jer, altså? Ja, så har de selvfølgelig været ked af det efterfølgende, så har de så fundet ud af, at det var måske en dårlig idé, ikke? Okay. Men så ville vi jo ikke købe hos dem, selvfølgelig. Lidsnopperi er der ja, i det. Ja, det er det. Skal vi gå udenfor? Jamen, lad os gøre det. Jamen, Stig, lad os... Ja, så går vi herud i vores lille, man kan kalde det en showgarden. Vores lille have, inspirationshave, vi har her. Der var faktisk parkeringsplads, der vi overtog stedet. Ja. Det kan man ikke sige der i dag. Ej, ja, der er i hvert fald parkeringsplads for planter. Ja. Og der har vi jo rigtig mange planter stående, og desværre rigtig mange af dem, de skal jo ind her om en måned, halvanden, alt efter hvor lang tid vi får vildt vejr. Men vi vil jo rigtig gerne sådan vise, at man behøves måske ikke at have en så perfekt have, at det kan faktisk godt se meget hyggeligt ud. Og vi har jo den her scabiosa, den lille gule plante, der bare står alle vejen, og den har været rigtig glad her i år, fordi den elsker tørke og sommer. Mange af de andre planter, de har haft det rigtig dårligt, og det bærer det også præg af. Catalpaen, som står her, den har jo ikke kunne lide den her varme vind, der kom. Vi havde jo på et tidspunkt 36 grader, havde vi hernede, og så havde vi vind fra øst, så det var som at tænde for en hårdtør. Ja. Og det ødelagde rigtig mange af vores planter, men det var jo også charmerende, selvfølgelig, ikke? Jamen, det giver det middelhavsstemning et eller andet sted. Det, man så kan se, som er lidt unikt, det er jo også, at facaden mod nord, har man gjort rigtig meget ud af. Altså man skulle tro, at man ligesom siger, at vi laver en flot facade mod syd, mod slottet, men mod nord er faktisk lige så flot. Den er bare anderledes. Den er sådan lidt italiensk loggia, slotsagtig med søjler imellem vinduerne. Og der er mange, der siger, at grunden til, at man gjorde det, det var fordi overdirektøren, overgardneren, boede jo op i det store hus deroppe bagved. Han skulle jo også kigge på noget flot.
Og det er jeg jo glad for, for nu bor vi jo og kigger på det. Men her kan man så se, at det blev opført i 1876, og man har jo lavet, små kors, eller korslignende ting på de her søjler, ikke også? Og det er jo for at fortælle, ligesom, at det er lidt et kloster, selvom det ikke er et religiøst kloster. Og det var jo meget populært der i slut 1800-tallet. Man ville gerne ligesom vise, at det var noget andet, end det egentlig var. Så man, hvis du kigger helt kun på vinduesnichen der, så der er ingen, der vil forestille sig, at det var det er kontoret for en gartner. Det ligner jo nærmest et eller andet slotsagtigt eller kirkeligt. Ikke? Så, men rigtig dejligt haverum, og her prøver vi sådan at eksperimentere med lidt forskellige ting. Planter, nogle planter, vi synes, der kan være sjove og rare. Og så ellers er vi jo rigtig glade for rust, og vi er jo rigtig glade for sådan, at det hele bare sådan står lidt hulter til bulter. Yes. Ja. Jamen, skulle gå det videre? Ja, det synes jeg, fordi haven, den fortsætter jo selvfølgelig. Ja. Vi har lavet sådan, så man kan gå rundt herude og kigge lidt, og man kan også sidde herude og drikke kaffe fra vores lille café, vi har jo. Så det er da rigtig populært her i sommer, og det er dejligt at sidde i skyggen. Roserne har haft det rigtig godt i år, men der er jo ikke så meget tilbage, men vi har da den her Rhapsody in Blue, der står herovre, som jo er ret smuk. Med og har en utrolig dejlig duft. Ja, det har den nemlig også, og det er jo også det, vi gerne vil have. Tingene må gerne have duftet, græsserne må gerne græsse lidt i vinden, og så vil vi jo også gerne vise, at man kan jo sagtens bygge sit eget lille orangeri. Det er jo det, vi skal på vej op til lige nu. Ja, og derfor på endnu en parkeringsplads, der var, da vi overtog stedet, der har vi så fået nogle år tilbage, fordi vi så opført det her sådan et standard drivhus, kan man kalde det. Vi har selvfølgelig lavet det lidt anderledes. Vi har fået lidt ekstra højde på og lidt bredde på. Men det er et hus, som man kan købe, ja, hvis man bare måske et par år, så har man råd til det. Selvfølgelig skal man stadigvæk være opmærksom på, hvor meget man må bygge på sin grund. Der er nogle byggeprocenter. Og så er der også noget med økonomien. Ikke? Men huset her, det kører nu, fungerer nu som faktisk vores stiklingshus. Det vil sige, det er herinde, vi sådan eksperimenterer tæt. Vi har jo et gartneri. Vi har købt en del af et gartneri, som laver mange af de planter, vi sælger. Fordi vi er jo arkitekter. Vi er jo ikke gartnere. Men vi synes jo, det er sjovt også at lave stiklinger af nogle af de planter, vi sådan får tilsendt fra England og Sydafrika. Og også nogle af de andre. Så herinde har vi sådan lavet lidt et eksperimentarium, som ikke rigtig er åben for publikum, andet end man kan stå og kigge ind, men nu er du jo ikke publikum, vel? Så skulle vi lige sådan tage næsen ind og kigge lidt, fordi det er faktisk Gregs univers. Greg kunne jo ikke være her i dag, desværre. Nej, det svarer ikke. Tegnestuen, den trækker jo. Vi har nogle kæmpe opgaver, der skal afleveres færdige. Men det er sådan blevet hans univers, og det kan man roligt sige, det er det. Han kan også godt lide at samle, og det bærer det også meget præg af, at der er alt muligt mellem himmel og jord. Og nu har vi gået derind, så kan vi jo også se det, du for eksempel snakker om, at have gamle bord stående, gamle møbler stående derind, så vi ikke har det der så sterile og plastikagtige, som vi elsker nu desværre nu om dagen. Og vi arbejder meget med belægning også. Det gør vi jo generelt mange steder, hvis du lægger mærke til, så har vi jo forskellige slags belægning. Altså vores slotskrus er jo vidunderligt at have, at man kan lave fine former af det. Men inde i det her drivhus her, der valgte vi også at sige, at lad os lave forskellige belægningsflader, så folk kan se, at man behøver sikkert at have de billigste SF betonsten. Man kan måske også vælge nogle andre, og man kan måske også have lidt grus inde i sit drivhus. Så det synes jeg er lykkedes ret godt. Og rigtig mange er glade for også at se, at vi kan bruge nogle sandsten, eller vi kan også lave forskellige andre ting. Og så er det også vigtigt, at man ligesom finder ud af, hvad vil man med sit drivhus eller sit orangeri. Ikke? Er det for at dyrke tomater og agurker, eller er det for at sidde og drikke et glas rosé? Og hygge sig. Og der har vi jo så lavet herinde, det kan vi jo lige gå ind og kigge på, for der har vi faktisk lavet to sektioner, som man kan lukke af. Fordi vores problem, det er jo, at tomater og agurker og sådan noget, de er ikke særlig glade for pelargonier og andre planter. Der er noget med noget utøj, der spreder sig, så derfor er det vigtigt, at man holder det adskilt. Det kan også være noget med temperaturen. Og der har vi faktisk vist, at med få midler kan man faktisk lave to zoner eller tre zoner i et drivhus. Så skal vi gå indenfor? Yes. Og her er jo også fyldt med ting. Og så er, kan du se, en gammel havestol, som har fået et lille ægte tæppe og en gammel kaffesæk, som man kan sidde og hygge sig, ikke? Og så har vi jo simpelthen herinde i det inderste rum, det er det, jeg snakker om, at man kan lave, man kan for eksempel sætte en væg op i sit drivhus, hvor man så har pludselig et andet rum. Ja. Og der kunne man jo gøre det om vinteren, der kunne man jo lukke døren, og så kunne man sætte en lille varmeovn ind der, hvis man ville.
Og så havde man en lille hyggerum der. Det man bare skal huske, det er, at man har faktisk ret kraftige regler nu over, hvad man må gøre, når man varmer sin hus op. Mm. Man skal så have dobbeltglas og alt muligt, så det skal være noget midlertidigt varme, man laver. Ikke? Og her har vi jo så vores store bord, hvor vi kan lave alle mulige. Vi samler frø sammen nu til at så til næste år. Og der skal man selvfølgelig også være opmærksom på, når man begynder at samle frø fra planter, der vokser her i Danmark, så er det meget vigtigt, at hvis man skal så dem til næste år, man så giver dem frost. Det er jo der rigtig mange fejler, at man samler sine frø sammen, så sender man dem op i sit kosteskab. Mildt og varmt og godt, og så næste forår så sår man dem, og så vil de ikke spire. Mm. Og det er, fordi mange ting skal jo have frost, faktisk. Og så har vi her også en lidt reserve af planter, nogen, som måske ikke har det så godt, så kommer de her ud. Og det er også rigtig rart at have det i sin have, et sted, hvor ting ligesom kan komme og få det godt igen, og så kan de komme ind til at blive solgt. Men dejligt er her i hvert fald. Der er skønt hernede. Ja, og her, det viser jo også, hvor vidunderligt sådan et væksthus er og kan blive. Ikke? Vi har kalket den del her, og det hjælper jo utrolig meget, at der bare bliver lidt skygge i et hus, og heldigvis har vi også nogle store træer, og det er jo også det, man tit skal tænke på, når man planter, eller når man laver sit drivhus. Først så lavede vi det midt ude på græsplænen. Der skulle bare være sol. Solen er så kraftig nu, så nu skal vi faktisk have skygge. Mere og så skal skygge. Man også tænke på, et lille hus, der bliver hurtigere varmere end et stort hus. Ekstremt varmt, det gør det altså. Så derfor er det vigtigt med noget udluftning og alt sådan noget. Så. Og gulvet, som vi jo igen snakkede om før, ikke? Der kan du se, her har vi det der marokkanske gulv, som for nogen måske er lidt for spraglet. Jeg synes jo, det er fabelagtigt flot, når det står sammen med pelargonier og et gammelt køkkenskab fra Sverige og alt muligt andet. Ikke? Så selvfølgelig skal man også passe på. Og det er jo der, den hårde, fine grænse er. Hvor meget ravelse kan man sætte ind i sit væksthus? Og minimalisten, han vil nok sige, ud med det hele, ikke? Men så er det jo ikke vores, så er det jo ikke vores drivhus, vel? Så er det nogle andres. Og men det er jo sjæl på en anden måde, den her, ikke? Altså, man kan jo også gøre ting for sterils. Ja, det synes jeg også. Og her er der jo, hvis man fjerner det hele, så kunne der godt være plads til at holde ens, skal jeg sige, 40-års fødselsdags. Ja, desværre lidt ældre end 40, ikke? Jeg skal ikke komme ind på det, men her kunne man i hvert fald godt sidde i måske 12-14 stykker. Ikke? Så, og det, jeg vil da opfordre alle, der har mulighed for det, de skal da bare bygge et orangeri. Og hvad er det så, der gør det et orangeri? Ja, mange de tror jo så, og det er måske det, der er blevet sådan trenden af orangeri. Nu kan man ikke se det her, for det er lige præcis ovenover, hvor vi er. Det er, når der er sådan nogle franske liljer oppe på toppen, så er det et orangeri. Jeg definerer mere et orangeri. Et moderne orangeri, det er et sted, hvor der er et bord og nogle stole, hvor man kan sidde og drikke lidt rosé. Det er et orangeri. Okay. Ja, så kom solen. Så kom solen jo. Ja. Ja. I det, vi kigger ud. Ja, det er dejligt. Ja. Men hvis man ved mere om paradehuset og dig og Greg, så kan man jo gå ind på en hjemmeside. Hvad hedder den egentlig? Ja, vi har også før en hjemmeside. Den hedder paradehuset.dk. Ja. Vi er på Instagram, og vi er på Facebook, og det er også paradehuset. Og der kan man jo så læse om, hvad vi kan og hvad vi ikke kan. Man kan få information om åbningstider, hvornår vi holder vores julemarked, hvordan man kan booke vores bed and breakfast og andre ting, og det opdaterer vi sådan jævnligt. Så hvis man er blevet inspireret og har lyst til at komme og besøge Stig og Greg, jamen så er det bare at gå ind på paradehuset.dk, og der kan du se mere. Det var alt, hvad vi havde valgt at bringe her i kunst og kultur, men vi er snart tilbage med noget nyt og spændende. Hvad det bliver, ja, det må tiden jo vise. Herfra vil jeg sige tusind tak, Stig. Tak skal du have. Tak fordi vi måtte komme forbi. Det var og jeg håber i hvert fald, I er blevet inspireret.